Jeg hedder Tobias, og jeg kommer fra en by, der hedder Nærum i Nordsjælland. Jeg er fra København, så det er første gang, jeg er her, og første gang... Jeg hedder Nana, og ja, det er første gang, jeg også er her. Jeg bor også i København. Jeg hedder Christina, og jeg kommer fra København. Jeg hedder Egil Christ fra København, Frederiksberg. Og jeg kan se, at der er rigtig mange af mine venner her. Jeg er på Markland, fordi det er en fest. Det er en måde at udvikle sig på. Vi tænkte, det var oplagt at prøve det nu. Nyde noget andet end for eksempel Roskilde, men vil gerne nyde lidt mere og slappe lidt mere af og lidt mere rolig form for festival. Jeg føler lidt, det er en festival for Nordsjælland meget mere, end det måske er en festival for Fyn. Jeg tror i morgen, hvis det begynder at regne rigtig meget, så tager vi ud til en lille by på byen og sidder på en restaurant og hygger os lidt. Nå, men jeg har lige været i Faaborg i dag her i formiddags. Jeg skal tilbage til Faaborg. Men jeg synes, Fyn er et dejligt sted, og det er super fedt at være her. Og vi er rigtig glade for det.